Hej, jeg har været pyrotekniker her på showet i 40 år. Jeg ved godt, showet kun har kørt her i en uges tid nu, men det tager jo tid at opbygge sådan noget. Jeg har eksperimenteret med eksplosioner og ætsende stoffer i mange år, faktisk lige siden jeg var 5 år gammel. Min familie og venner har tit været bekymrede for det, jeg laver, for det er et ret farligt job. Man risikerer at få sprunget hele hovedet af. Jeg har 4 fingre på den ene hånd og 2 på den anden. Det kan godt være hårdt nogle gange, men jeg elsker mit job.